ikke lige har lyttet med på det tidspunkt, og der er nye lytter, der er sted på osv. osv. Skal vi lige præsentere, hvem er du? Jamen, jeg hedder Hanne, og jeg er 40 år. Jeg kommer her fra Esbjerg, og så har jeg besluttet mig for at stille op i en fitnesskonkurrence. Ja, det er så om 4 uger nu. Mm. Og måske lidt usædvanligt, ikke at jeg vil sige, at det er på grund af min alder, men i forhold til, at jeg er... jeg skulle til at sige husmor, med 4 børn og fuldtidsarbejde ved siden af. Ja, så det handler noget om planlægning. Ja. Og du fik lige besked, at nu blev du udstillet som hende den gamle i radioen. Og det er jo ikke det, der er mening, men det er jo, altså, det er jo lidt specielt, at man i en alder af 40 år stiller op, fordi mange af dine konkurrenter er jo langt yngre, end du er. Ja, altså, jeg vil egentlig sige, at, efterhånden bliver det mere og mere... hvis man skal sige, moderne, og gerne vil være i form, og især når man i min alder måske har fået de børn, man gerne vil, jamen så begynder man at tænke lidt mere på sig selv, og at nu vil man gerne gøre noget ved sig selv. Ja. Og nu er jeg jo samme alder, så jeg ved jo også godt, at når man efterhånden når den her alder, så begynder de der småskavanker jo at komme lidt ondt i ryggen og alle de her ting her. Hvordan kommer man over dem, når man træner så flittigt, som du gør? Altså, det kan man jo. Ja? Altså, det er jo mere, hvad skal man sige, at styrke hele skelettet, ikke også? Ja. Altså, nu min mand, han er jo også fysioterapeut, så han har jo også en masse til genoptræning og ser rigtig god fremgang ved dem, der begynder at styrketræne. Så det er helt klart gavnligt. Næsten ja. Uanset hvilken diagnose man har, så kan det være rigtig, rigtig godt. Ja. Så. Men Hanne... For nu at være helt ærlig, jeg er gået sådan lidt og frygtet, at du skulle komme i dag, fordi du fortalte mig sidste gang, at nu er du ved at være så tæt på her, at du er sådan, altså, du kan godt blive lidt gnavpot, sådan, så tænker jeg, for pokker, hvis jeg kommer til at stille et forkert spørgsmål, så ryger jeg rundt her. Ja, ej, du ryger ikke nu. Nå, okay. Næste gang, jeg kommer, ej. Det er egentlig ikke, altså for mig er det ikke så slemt endnu. Okay. Jeg vil egentlig sige, at min coach har faktisk været rigtig, rigtig god ved mig. Jeg får stadig en del mad. Jeg ligger på minimum 2.000 kalorier. Det er faktisk rimelig meget for en pige. Og så har jeg dyrket kredsløbstræning. Det er en del af det, når man skal reducere sin fedtprocent. Der har jeg ligget på 2,5 timer om ugen indtil nu. Der har hun så lige sat mig op, fordi nu sætter vi lige sidste spurt ind, hvor jeg så skal op på en time 6 gange om ugen. Så. Men du siger, at der er mange, der misforstår det der, fordi du spiser jo rent faktisk rigtig meget. Ja, det gør jeg. Ja. Altså, jeg hører jo mange, der bliver bekymret også måske på mit arbejde, som siger, men det har måske også noget med din kost at gøre, og er det derfor, at du måske har lidt ondt i maven, eller noget i den stil, altså det er måske lidt uvidenhed omkring, hvad det er, jeg egentlig får. Og det jeg egentlig vælger at få, jeg har flere valgmuligheder på min kostplan, det er, at jeg spiser primært kylling og ris og grøntsager. Og grøntsager, der plejer jeg som regel at vælge salat eller agurk og tomat. Det står mig egentlig lidt frit for. Og mange gange så er det måske meget godt at holde sig lidt til det vanlige, har jeg fundet ud af. Ja. Men vi er ret enige om, at når du stiller op til konkurrencen her, så er der ikke et gram fedt på kroppen. Der skulle gerne i hvert fald være 5 på mig. Nå, okay. 5%. 5%? Ja, 5%. Ja. Okay. Det er cirka dernede, jeg skal. Og, ja. og nej, der er ingen, der siger, det er sundt at stå der på dagen. Men det er så kort tid, at man er dernede. Og der er heller ingen af os, der ønsker... at være dernede i længere tid ad gangen. Vi ønsker at se sådan ud på dagen, men ikke til hverdag. Altså der er det jo normalt for kvinder i min alder i hvert fald at ligge på mellem 21-33% i fedt. Og der, når jeg er det, der hedder off-season, som vi snakkede om sidste gang, så ligger jeg på omkring 20-21 stykker. Så det er stadigvæk, altså det er forholdsvis lavt i forhold til, hvad skal man sige, laver jeg anførselstegn her, normale mennesker. Ja. Ja. Men det må være et kæmpe pres, din krop bliver udsat for i den her periode her. Det er det, helt klart. Altså, jeg vil sige, de sidste, i hvert fald de sidste 2 uger, er ekstreme, men det er jo også en del af det at dyrke. Altså, det er jo en ekstrem sport, som vi dyrker, og det er jo det samme som, at man sætter sig et mål om, at man vil løbe et maraton. Jamen, så er det her, jeg ved ikke, om det kan sidestilles, men man bliver udsat. For kæmpe pres. Og det er jo også der til sidst, hvor man skiller forne fra bukkene, hvis man kan sige det sådan, at dem, der når til scenen, altså det er
Altså, det er et fåtal ud af dem, der egentlig beslutter sig for at gøre det. Så der er altså mange, der falder fra? Der er mange, der falder fra. Ja, det er der. Helt sikkert. Så mange gange, lige i starten af diæten, finder de ud af, at det går ikke. Eller også midt i måske, men at de finder ud af, at de når ikke at tabe sig det, de skal. Fordi det kræver fuldstændig disciplin. Og mange, de tænker, nu spiser jeg lige det her, den her dag. Og så tror de egentlig, at de snyder. Coachen, men dem, de egentlig snyder, det er dem selv. Ja. Det finder de så ud af, når de får at vide, at de ikke kommer på scenen alligevel. Ja. Jamen altså, jeg vil sige, jeg er jo imponeret. Jeg var jo faldet fra efter 2 dage, altså. Max. Så. Men Hanne-Sophie ved Nørgaard, vi taler videre lige om et øjeblik. Nu fortsætter musikken, her The Weeknd og Can't Feel My Face. And I know she'll be the best of me, at least we'll both be now. And she'll always get the best. Det er 8:58. Og vi skal gøre det lidt kort, Sofie. Nu rammer vi snart nyhederne. Tiden går, og der er mange spørgsmål, der trænger sig på. Jeg kunne godt tænke mig, at vi skal høre lidt om de her fordomme, der måske er. Og vi skal høre lidt om også, at du rent faktisk er ret doven. Skal vi lige tage den inden nyhederne? Du er jo i virkeligheden doven anlagt. Jamen, det er jeg faktisk. Og det er mine venner og min mand, jamen, de griner jo egentlig ret så meget af mig, fordi at, jeg står jo dernede og dyrker uanede mængder motion i fitnesscenteret. Og når vi så kommer hjem, så skal jeg faktisk helst parkere vores bil lige ud for døren, eller når jeg er i Bilka for at handle, jamen, så kører jeg helt op til svingdøren. Jeg skal ikke gå 2 meter. Og har jeg en hel masse poser, jeg skal have bragt op i vores lejlighed, jamen, så ringer jeg som regel til manden og siger, kommer du ikke lige ned og hjælper? Og det synes han, det er jo lidt morsomt. Så der bliver ikke brændt mere krudt af end højst nødvendigt? Nej, højst nødvendigt. Ja. Det er vejen frem. Ja. Og er det simpelthen i forhold til altså din træning, eller er det bare fordi, du er smådoven? Nej, men ved du hvad, jeg tror faktisk, jeg er smådoven i mig selv. Ja. Altså, når det kommer til ikke arbejde og heller ikke fitness, men i det hele taget, når jeg kommer hjem, så er jeg nok egentlig ret afslappet, tror jeg. Ja. Og hvor meget er det, altså, hvis du så kigger på træningsdelen, hvor meget er det, du træner lige nu her? Indtil nu, som sagt, har jeg dyrket 2,5 times cardio om ugen, og så maks 1,5 times styrketræning om dagen. Men nu er vi jo som sagt gået ind i den sidste fase, og så skal det være lidt hårdere end ellers. Min styrketræning, den er stadigvæk den samme, men min cardio, altså kredsløbstræningen, den er øget til 1 time om dagen. Og det må jeg selv om, hvordan jeg fordeler. Ja. Og det er jo rigtig lang tid, du bruger på det her. Det er faktisk rigtig lang tid, og derfor er jeg også på de dage, hvor jeg møder på arbejde, jeg møder 7:15, så er jeg altså også tvunget til at stå op tidligere om morgenen, og så tager jeg som regel 45 minutters cardio. Altså nu er jeg så lige gået i gang, så det hed i går. Ja. Men det kræver noget selvdisciplin. Det gør det i hvert fald, men altså jeg mangler lige at få reduceret min fedtprocent en smule nu, så får den nu helt i mål. Jamen, så gør jeg det, der skal til. Det er ikke bare afbrudt, og det er super spændende det her, men Kim han står og tripper for at komme på med nyhederne, og så snakker vi videre om et øjeblik. Og vi lægger ud med en historie om, at du måske skal til. Til morgen i Morgenshuset, vi har besøg af Hanne-Sophie Nørgaard, og sådan en kort beskrivelse. Du er 40, snart 41 år. Du er sygeplejerske, har 4 børn, og har så valgt at stille op til en stor fitnesskonkurrence. Der er nogen, der spurgte, jamen, hende der sagde, Hanne-Sophie Nørgaard, må vi ikke snart se et billede af hende, hvordan hun ser ud? Og det kan jeg så sige, det lægger vi op på vores Facebook-side her efter programmet. Og der kan man også se, hvordan du så ud for 2 år siden. Lige præcis. For der så tingene jo, der er væsentligt anderledes ud. Der var du sådan helt normal af kropsbygning. Ja, altså jeg har jo en datter, der er 2,5. Og det var sådan set efter, jeg havde fået hende, at jeg tænkte, at nu skal der ske et eller andet. Og i starten var det jo ikke med henblik på konkurrence. Det var egentlig bare lige på et vægttab. Fordi når jeg er gravid, jamen, så tager jeg altid 30 kilo på. Og jeg lever super godt og super usundt. Det er med sodavand, med sukker og burger på McDonald's. Og den får bare hele armen. Ligesom alle andre kvinder. Yes, ja. Lige præcis. Ja. Og det kan jeg stadigvæk godt lide. Ja. Altså, ja. Jeg gør det bare ikke længere. Nej. Og der gik jeg så lige så stille i gang, efter jeg havde fået Clara, som hun hedder, som nu er 2,5. Ja. Men så er jeg jo også lidt nysgerrig, fordi hvordan har reaktionerne været på det her?
forestiller mig, at du også har modtaget, altså blandede reaktioner på det. Altså, der har været rigtig, rigtig mange blandede reaktioner. Altså, jeg vil sige, heldigvis er der flest positive. Men stadigvæk så er der også rigtig mange, der ikke forstår mit valg og forstår, hvorfor jeg vil se ud, som jeg vælger at se ud. Men et eller andet sted, så betyder det ikke ret meget for mig, hvad andre mennesker, de mener om min krop. Det, der betyder noget, det er, hvad jeg har det godt med, og hvad min mand synes ser pænt ud. Og René, han er egentlig meget alsidig, hvis man skal sige det sådan. Han, altså, om man har mørkt hår, man har rødt hår, man har lyst hår, det er han fuldstændig ligeglad med. Og det samme med kropsbygning. Det er personligheden, han går efter. Altså, da jeg var gravid, der synes han, jeg var den mest lækre gravide, selvom jeg var 30 kilo for meget. Og nu hvor jeg står her og er klar til konkurrence lige om lidt, jamen, så er jeg altså også stadigvæk bare den mest lækre for ham. Og det er sådan set det, der betyder noget. Og så kan folk have en mening om, at jeg ligner en mand, eller hvad jeg gør. Jamen det er helt op til dem, at de gider at gå op i det. Og du har vel hørt dem alle sammen? Jeg har hørt det hele. Ja. Det tager jeg stille og roligt. Jamen, jeg tænker også, der er mange fordomme, fordi du er blondine, i hvert fald lige nu, og ja, de her store overarme her osv. Der er vel en del fordomme. Altså, det er da klart, og det sjove er, at de fleste fordomme kommer faktisk fra fitnessverden. Okay. Det er egentlig ikke, altså mine kollegaer, de følger spændt med og synes, det er super spændende at høre til, hvad der nu sker i kosten og hvad der nu sker i træningen. Og, men på mit arbejde går jeg jo egentlig også bare og ser helt normal ud, altså så normal som man nu kan, ikke? men det kommer faktisk de fleste reaktioner inde på Facebook. Ja. Hvordan har du det, han har sagt, i din egen krop? Altså, har du det sådan, føler du det bedst nu, hvor du er simpelthen i topform, eller sådan, når det ikke sådan er helt så ekstremt? Nej, det vil jeg egentlig ikke sige. Altså, jeg kan egentlig rigtig godt lide det, jeg kalder min bulkeperiode. Men det er også fordi, at altså, der lever jeg også stadigvæk efter en kostplan. Men fedtprocenten er noget højere, end den er nu, og som kvinde, så er det jo ikke optimalt, at vi ligger hernede. Jeg har måske en fedtprocent omkring de 6,5 nu, cirka. Og det er slet ikke optimalt for kvinder. Så jeg har det faktisk bedre, når jeg er i min off-season, og hvor jeg får lov til at også indimellem tage en burger på McDonald's. Og synde en lille smule. Ja. Du har jo din egen Facebook-side, og du har også mange, der følger dig. Der er vel også mange, der spørger dig til råd, som både kost og træning osv.? Ja, lige præcis. Altså, jeg får jo mange beskeder også i min indbakke. Jo. Og jeg forsøger, altså så vidt muligt, at svare de fleste. Og har egentlig også, tror jeg, formodet at gøre det indtil nu. Og vi har jo selvfølgelig også min mand, og jeg hjælper jo også andre til et vægttab. Så det er rigtig dejligt at kunne, hvad skal man sige, formidle den viden, vi har fået i forbindelse også med det her videre til nogle andre. Ja. Anne, lige om øjeblik, der skal vi sådan lige høre lige helt præcis, hvordan dagsformen er. Du bøvler lidt med din mave, for eksempel, og så skal vi lige høre, hvad der altså de næste forberedelser og de sidste forberedelser til konkurrencen. Det er lige om øjeblik. Lige nu er det Napier. Her får du Mind the Gap på Victoria. Med morgenshuset, og vi har stadigvæk besøg af Hanne Sofie Nørgaard, der jo altså stiller op i en stor fitnesskonkurrence. Så lige helt kort om den her konkurrence her, fordi der er jo mange hvad hedder sådan noget, discipliner eller klasser. Der var den, ja. Og prøv lige at fortælle om den klasse, du stiller op i. Altså, jeg stiller op i en klasse, der hedder Women's Fysik. Og det er en af de lidt større klasser, altså hvor man skal have en lille smule mere muskelmasse end, altså der er en bikini-klasse og en bodyfitness-klasse, og så kommer Women's Fysik, som den hedder. Ja. Og vi skal egentlig, altså det går ud på egentlig, det er at stå på scenen og posere. Og så dem, der er så heldige at gå videre i finalen, de skal have det, der hedder en fri rutine. Altså, hvor vi har nogle poseringer, vi skal igennem på 30 sekunder, samtidig med, at man måske laver en lille dans eller noget. Ja. Og der er jo rigtig mange, altså stor interesse, der er jo stort set udsolgt til det her arrangement, der foregår i Herning Messecenter. Der er stor interesse for det. Det er der helt sikkert, altså især om søndagen, hvor bikinipigerne og bodyfitnesspigerne, de stiller op. Altså det er jo blevet en kæmpe, meget populær sportsgren, og jeg tror, der er 550 atleter tilmeldt i år, og det er mere end nogensinde. Og 300, jeg tror det er 32 af dem er kvinder. Og søndag er meget, meget populær. Jeg skal op om lørdagen. Vi er de eneste kvinder om lørdagen. Og hvor mange stiller du op imod?
Altså, som jeg har regnet det ud, altså, der kan jo altid være nogen, der gemmer sig et sted, så er vi omkring 8-9 stykker i min klasse. Ja. Hvordan vurderer du dine egne odds? Det er nogle seje kvinder, jeg skal op imod, så det, jeg satser på i år, det er egentlig at nå blandt de 6 bedste. Og det er egentlig for at kvalificere mig til DM. Og man skal også altså, passe på med at vurdere sig selv, fordi at formen på dagen kan se meget anderledes ud, end den gør lige nu. Altså det oplevede jeg for eksempel sidste år, hvor jeg egentlig synes, at jeg stod ret godt, og min mave blev oppustet, da jeg stod på scenen, så det var rigtig uheldigt. Det var ikke så godt? Nej, det var ikke så godt. Nej. Så. Og du bøvler lidt med den der mave, det gør du også nu? Det gør jeg også nu, ja. Ja. Og det er simpelthen så træls, altså jeg tror, hvis man kan sige, at min mave, den har det bedste af at få det vanlige kost. Jeg skal ikke begynde at eksperimentere for meget. Jeg synes egentlig, at jeg skulle prøve lidt nye grøntsager her i sidste uge, så jeg gik over på blomkål og gulerødder, og det er ikke så gavnligt. Og så maven lige stoppe der. Ja. Så bøvler jeg lidt med det i øjeblikket, og det er ikke så godt. Men heldigvis er der 4 uger endnu, så det kan vi nu rette op på. Ja. Og hvad skal der så ske nu her i løbet af de her 4 uger her? Jamen altså, nu skal jeg jo så give den gas med den her cardiotræning, og jeg får nogenlunde stadigvæk samme antal kalorier. En lille smule er jeg reduceret, men det er meget, meget lidt. Så jeg håber lidt på, at jeg stadig har energi, men når man har så meget muskelmasse, så kræver det jo også noget energi, så jeg er jo sulten indimellem. Og lunden, altså, som vi snakkede om tidligere også, er måske en smule kortere. Men fuld gas, fokus på, at der er kun 4 uger til. Ja. Tør jeg invitere dig i studiet næste gang? Det tør du da godt. Håber jeg. Hvis du lover, du ikke videre hovedet af mig. Nej. Ja. Du kan godt, altså, du siger selv, du kan godt blive meget irritabel i forhold til dine omgivelser. Ja, ja. Ja. Altså, og det er nok, altså, det mest går ud over, det er selvfølgelig nok den kære mand derhjemme. Og han er ufattelig tålmodig. Ja. Altså, hvad han ikke har stået igennem. Men man kan så sige, at han har den fordel, at han var det igennem sidste år. Så, han vidste, hvad han gik ind til. Han ja. Vidste det, da han sagde ja til, at det var min tur igen i år. Ja. Jamen, Hanne-Sophie, skal vi ikke sige, at vi stikker hovederne sammen igen om 14 dages tid og høre, hvordan det hele går? Det er en aftale. Fantastisk. Ja. Tak for besøget. Selv tak.